Looks like better food than we have in the cafeteria. Yeah, I think so too. Pretty much the same. Exactly. Same kitchen. Could be. Pas på, den ikke snotter dig lige i hovedet. Det gør kameler ikke. Jo. Giv mig kød. And spit. Ja. Det er som om, I taler samme sprog. Kamelviskeren. That's a huge fucking thing, man. Look at it. It's huge. Jesus. Den siger, jeg har været din brormand i 10 år. Lige præcis. Jeg kan grine med fulden, den er. Dejligt med reinkarnation, det er noget vi går ind for.